så kører vi op ad Tantalus Road. Kommer endnu højere op, gør vi ikke det? Eller hvad? Ja. Nej, men... Men det er her, man drejer til venstre, hvis man skal den der up and over. Det var med en lille tvær. Hvis man skal helt op til telefonboksen op på toppen af Tantra, så skal man op på den der lille vej. Telefonboksen? Sådan en telefon. Skal vi op der? Nej. Det er bare at komme afsted, så. Ja, men det er så godt. Kan det komme frem? Vi... Ja, skulle vi komme ind? Man kan komme endnu længere op. Nå, så der er sådan et parkeringsplads til en anden, hvor man kan. Skal det have mit kamera? Ja, men også bare... Så er vi kommet i regnskov her i... Hvad hedder det, Rasmus, det her sted? Tantalus. Tantalus med T. Der har vi Rasmus så. Eller med Z. Her har vi alle de danske stueplanter, de kommer tydeligvis fra Hawaii. De danske stueplanter. Der også bregner her. Bregner? Ej, hvor fint, så kan vi træne i det. Bregner en ting. Og vi går opad, der går hurtigt, når jeg kommer op. Ja, lige der. Prøv lige, Rasmus, Emil, sætter lige hen, ja. Så står vi i filmen, for nu på Karen. Så står vi og ser ud over Honolulu. Downtown er lige dernede. Og vi i junglen. Det er okay færdigt det her. Det er lidt busy i dag. Sådan er det. Vi skal lige have hele flokken derhen, så vi får ting på. Har vi Karen på tur? Med, kig. Rasmus. Honolulu. Hallo. Downtown. Nicolas og Betty ude i skoven. Lidt bambus. Lidt større end derhjemme. Sådan set helt op i himlen. Der er vi nået helt op for toppen. Honolulu er dernede. Man kan lige se skyskraberne. Så er der et tårn, men det kommer lige lidt elefant forbi. Det er lidt ærgerligt, men så er der en fin høj med noget skyer på. Jeg sætter den på noget cloud her. Her bor Rasmus. Det er Rasmus ting lige der. Her bor Rasmus. Og her er hans bil. Er Frida hjemme? Eller hvad siger du? Jeg synes, jeg er Frida hjemme. Ja. Og her kan man se hans værelse. Ja, det gør vi.